Hej alle sammen, velkommen til den her video. Jeg hedder Hector, og det her er min første YouTube-video. Og i dag skal vi kæmpe mod en Witherstorm, men først skal jeg tage en bid, skal jeg lige spise min donut. Jungle Biome. Så prøver vi Jungle Biome. Okay. Nu jeg håber, jeg spawner tæt på stedet. Og at vi sommer. Hvad er chancen for, at vi så spawner lige over ved stedet? Okay. Jeg tjekker lige alle de her barrels. Og der nu skal vi se at være noget godt. Ja. Vi samler på papir. Og så gør vi bare, okay. Skal vi så se? Kom op ad. Au. Hvad laver jeg? Men nu skal vi til at lave Witherstorm. Typisk mig. Witherstorm head. Nej, ikke head. Det er Jungle Biome. Skal vi lige se recipesen. Hvis I vidste det, skal man også løbe lige når Witherstorm spiller. Hvad laver jeg? Skal jeg løbe? What? Ikke. Det var overhovedet ikke langt nok. Nej. Okay. Vi skal i hvert fald ikke dø. Så nu er vi lige at dø. Hvis vi dør, vi spawner vi bare. Ja, det kan man jo. Mindre man er hardcore. Det var Witherstorm. Så jeg troede, at den ville være lidt længere væk. Men den forfølger mig. Og det gør en Witherstorm altså. Forfølger en. Vi dør. Noget p, vi dør. Men min bror finder en village. Og det dør vi alligevel. Håber jeg ikke dør. Håber jeg ikke dør. Mindst der står helt derovre. Jeg kan ikke engang se den. Det betyder ikke, at vi ikke skal vide. Og der er en video før. Der er en ret skidt. Og så skidt, at vi ikke postede den. Så. Okay, men nu kan vi ikke se den. Så nu går vi videre. Ja. Damn, jeg er nede i hunger. Det er noget, der hedder stor. Altså ikke stor, men altså. Du ved hvad. Jeg kan gå. Kan seriøst ikke løbe. Okay. Jeg har ikke været her. Eller lidt jeg har været her. En village. Men måske redning.
jeg ikke se den. Så snart jeg går over til religion, så kommer den ødelægge det hele. Vi krydser fingre for, at det der hvad nu det hedder, en smed. For det er et eller andet specielt hus. Sådan. Det der er i hvert fald en smed. Hvad er det her så? Det er noget med en chest. Jeg skulle bare lige se, om jeg kunne smide, og om jeg kunne komme ind der. Ej, ikke komme ind. Brød. Vores redning. Tak, brød. Du redder mig. Du redder os. Okay. Er der nogen ude, der står med sigte? Nej. Det kan jeg ikke helt forstå. Det er heldigt, at jeg ikke kan se noget. Okay. Det skal mig at finde en religion smed. Hvorfor findes der de her slags udulige villages? Okay. Nej, det må du ikke. Det er senere village. Men vi ses. Vi ses vi faktisk ikke. Det gør vi ikke. Vi går ikke tilbage, når vi kan se den der i hælene. Okay. Men nu tænker jeg, at det er godt for i dag. Nu slutter vi. Hej hej.